22. december! Vi har fandme stadig Kaja med i studiet. Det er som om hende og hendes øl er blevet fast inventar, og jeg elsker det. Jeg kan godt lide at være her. Det er fucking godt. Det er fucking Jeg elsker det. det ligner hun videre. Jeg tror, Kaja, hun trækker Ej, Lina! Johanna, er det noget med... Og Lina? Hvad skal vi drikke? Hvad skal vi drikke, Kaja? Hold lidt op, der er så. Jeg tror, det er den der IPA, der er blå. Ja, jo. Han kan. Up on the bandwagon Imperial Har man IPA. udløbelsesmetoden efterhånden? Spændende. Det er det, vi drak tidligere. Nu er den bare lidt større. Okay, den Og gule. smager lidt Det dårligere. jeg kan huske, den gule, vi drak tidligere, smagte af vand. Ja. Ja, den smager ikke af vand. Den smager lidt dårligt. Det smager dårligt. Faktisk. Hvor mange procenter? 7,8. Er der guld på etiketten? 7,8. Det vil altså sige for en femmer, så er det fandme godt scoret. Nej, det går ikke. Ja, det er. Men den kostede en femmer. Det vil sige, så 7,5 det er altså... En femmer. Hvem var det, du scorede med den her? Altså, Coop. Okay. Det var mig, der scorede en øl. Nej, det var mig, der... She did hook up with Coop. Nej. Jeg skal nok score senere Okay, Jones. på ugen. Okay, jeg kigger hernede. Der er klatresko. Okay. Du kan ikke gætte, hvad det går ud på. He's Ej, pop jeg and kan ikke nå beer. Det er desværre ikke så spændende, som du måske tror. Jeg er ked af. Men ja, du kan lige holde op. Det er jo mit afsnit i dag, og vi er nået her til den 22. december, og Jeg har ikke så meget. hvilket andet tidspunkt end at øve sine gaveindpakningsevner. Det er jo her, man snart skal pakke nogle julegaver ind, og det er snart juleaften, så det skal måske gå lidt hurtigt efterhånden. Og i den anledning, så synes jeg, vi skal holde en lille konkurrence i, hvem der egentlig kan lave den flotteste gaveindpakning På tid. på tid. Jeg har ikke lige aftalt det med bandet, men jeg tænker, at hvis de kan spille noget, der tager... Stress. Kan Et bandet vist spille noget, der handler om, at Kaja er her? Kan I spille Opus? Måske bare noget, der tager for eksempel 1 eller 2 minutter. Men inden vi går i gang, så kan jeg lige forklare, hvad det går ud på. Ja. Det går ud på, at der er 3 ting, og man kunne forestille sig, at det var mig, man skulle give nogle julegaver, så man skulle pakke nogle ting, jeg godt kunne lide. Ja. Jeg har prøvet at finde nogle ting, der er lidt svære at pakke ind. For eksempel en deform klatresko. Hvorfor er den deform? Svær. Sådan den var lavet. Okay. Den er svær at pakke ind, tror jeg. Spændende. Den får jeg simpelthen. Så har vi et lille... Nej, man må selv vælge. Nå, den kan jeg se. Så har vi et lille D-vitamin pilleglas. Det kan jeg også rigtig godt lide. Den er rund, det tror jeg er svært. Piller, du går lige piller, ja. Og så har vi nogle høretelefoner. Det kan jeg også rigtig godt lide. Og det tror jeg også er svært at pakke flot ind. Jeg kan sgu godt tage skoen. Hvis I er med den, så tager jeg den. Den tager jeg. Jeg vil gerne den her. Jeg er ikke enig. Du får den der. Okay, så tager Ja, jeg den. ikke? Det er fint, at du har ikke drukket Okay, lige. jeg har... Så får jeg pillerne over. Du får ikke Jeg er noget. langt foran. Nej, Kaja får dem selvfølgelig. Nej, det der er selvfølgelig. Vildt god julegave, det her. Og så må man vælge en saks også. D-vitamin. Jeg vil den gule. Ej, Anders! Jeg har skjortet! Hvad hvis Så jeg var der kan en få gang, en jeg øjne også til at havde passe 3 i tapes. oveni? Hvor fuck er det blevet af? Der er en tape der. Men vi skal bruge 3, så vi har en hver måske. Jeg behøver Vi ikke kan tape. godt slås om tapen. Det er fint. James han behøver sikkert. Jeg behøver ikke tape, vi har. Vi kan også bare have en deltape, altså. Jeg folder bare stramt. Stram. Så synes jeg, vi skal sætte en timer på 2 minutter. Nej! 2 Jeg minutter. vil have Anders Vind også. Jeg kan godt sætte den, hvis I vil spille noget, der var 2 Så minutter. er en venstre mand her. Ja. Magnus har timer også. Og så cutter vi efter 2 minutter, og så ser vi, Ingen støjter. hvem der har lavet den flotteste indpakning. Ja. Det er klart. Ja. Husk, at 2 minutter er alligevel lidt lang tid, så man skal lige gøre sig lidt umage. Ja. Det kan jeg godt mærke. Du er ret i. Du kan se, hvad du er. Ja. Det var lige ved at bare være sådan. Jeg var sådan It's a bright
en pakning her. fra gaverne! Kan vi få dem legnet op her? Julie! Ja, Julie går over til. Julie! Så er det ikke. Okay, James, mand. Det er fandme benhårdt, det der. Okay, vi kan lægge dem her. Så vælger jeg simpelthen Er det den her noget? Ej, nej, det hænger slet ikke sammen, det der. Det er min. Det er min. Det er min. Hun har gjort det samme, som jeg ville, bare bedre. Okay. You know me! Jeg troede faktisk, jeg skulle være med, men nu har jeg ikke været med. Og nu tror jeg kommer til at agere dommer. Men det er meget nemt faktisk. Fordi der er 2 gaver, som ligner stort, og så er der en, der er ret flot. Fuck dig, Kaja. Hvorfor er du med i det her program? James, det er ikke dig. Husk den bedste hævende succes. Kan I spille den? Jeg tror, at Julie, hun har prøvet at køre sådan en karamelstrategi. Det er fucking Hvilket faktisk var en god idé, vil jeg sige. Og ligesom prøve at lukke enderne og sådan noget. Men den er sgu ikke lykkes. Nej, for så er Ikke hendes så garn godt. bare for Og det dårligt. samme med Så er der Kaja. Jens Magnus, der har prøvet bare sin rabbit all around strategi, som han var i gang med til at starte med. Og så kom han væk fra, fordi han tænkte, det var en dårlig strategi. Men så endte han der alligevel, fordi han ikke havde tid. Godt analyseret. Den er trods alt grimmere end Ja, min. lige lort. Og så er der selvfølgelig Kaja Sten, Hun har også fået den nemmeste ting at rap. Det skal du tælle ind. Ja, Jeg måske. tog den De nemmeste kunne ting jo at selv rappe. vælge. Ja, Julie, du valgte først. Den er Det er flot. fedt. Det kan du klage over. Julie, du valgte skoen. Den er sgu flot. Jeg Jamen, vil det ikke får hun vælge sko. den nemmeste, for så Tak. tænker Uden jeg, tvivl at vælger jeg den her som den flotteste gave. Wow. Okay, Det tænker jeg ikke, der er nogen, der er uenige i. Bullshit! men jeg vil også gerne have, hvad er pakke op mulighederne? Anyone? Jeg vil sige, den er rigtig svær at pakke op. Pak Okay. dem op, Ja. pak dem op. Vi skal have, hvordan Det pakker er vi den ligesom op? en nytårsknaller, så finder man en ven og hiver. Jeg kommer Ja. til juletræet. Og så er der Okay. D-vitamin til Det- begge. Det er fucking godt. Vi prøver Ja. med skoen først her. Den med Ja, os. hvordan vil du pakke den op? Der vil jeg prøve at gøre sådan her. Ja, det er noget sejt. Oh my god, det er Nej. en klatresko. Fuck man, mit venstre klatresko, den her manglede lige siden julekalenderen, vi optog der. Manglede den i 21 dage? Fuck hvor fedt. Ret nem at pakke op. Den her, der vil jeg nok gøre sådan her. Den så er pakker der faktisk en sig lag selv mere, så er der op. en Den lag pakker mere. sig selv op. Wow, Det så man så ikke. høretelefoner, dem har jeg også manglet. Altså, de kommer jo I ikke til 21 skade, dage. de der høretelefoner. De er Hvad? jo ret, altså, selv hvis du taber dem i den der indpakning, så sker der ikke noget. Ja, den var meget... Insuleret. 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 Den var Altså insuleret. isoleret. Meget kompakt insuleret. Så den her, Insulin. det Chok. vil jeg nok gøre et Kan vi eller kan vi andet. lave det som Kaja? Vi kan lave... Ja, hiv, hiv. Hvor vi hiver. Hiv i håndtaget, Kong. Okay. 3, 2, 1. Isoleret. Så vandt du kraft. Men, Pop den. I feel gay. så prøver jeg... Ui, D-vitaminer. Fuck hvor fedt. Du ser mig også en smule blegnæbbet ud. I hvert fald, jeg tror, at vi må konkludere, at Kaja vandt. Kaja vandt. Det er også fint, det er fordi Kaja ikke har fået så mange. Ja. Kaja, kan vi se den twerk? Kan vi lige rate den her, mand? Og på den siger vi godnat. Nej, vi skal lige rate den nu. Inden vi siger godnat. Vi har slet ikke snakket om Hvor det. skal den hen af? Den skal den ikke bare i bare... brækspand? Ja, væk med den. Ej, vi Det var en fin øl. Det er ikke fordi den er dårlig, den er nem at drikke. Den var bedre end den gule. Jeg har noget at Og sige. for... Den er også bedre end den blå dernede. Nej, det er den ikke. Men for de procenter, den har, Jeg synes synes, jeg, den er den helt okay. Troublemaker. Den er meget basic. Den er bedre. Den er... Ej, det synes jeg ikke. Den fortæller nummer 5. Du synes ikke, den er basic, eller du synes ikke, den er Jeg bedre? synes ikke, den fortjener noget for. Vil du gerne have den i honorable mentions? For man kan jo godt Nej. mention den som en bælleøl. Så vil jeg hellere have den over. Farvel. Det var det, jeg sige. Goodbye.